Jeg har nu strikket mit ærme på min Louise-sweater fra Petit Knit og skal til at lave rib. Jeg har selvfølgelig lige prøvet trøjen på, så jeg kan se, at ærmet passer til mig i længden. Og nu skal jeg til at tage 2 ret sammen hele vejen rundt her. Og når jeg gør det, så kommer der for få masker til, at de kan nå rundt her. Så derfor så bliver jeg nødt til enten at skifte til strømpepinden eller til metoden Magic Loop. Og jeg bruger altid metoden Magic Loop, så det er det, jeg vil vise i dag. Jeg har fundet min 80 cm rundpind frem, størrelse 5,5, som jeg også brugte til at strikke rib på kroppen med. Og nu skal jeg flytte mine masker hen på den her pind. Så jeg starter lige med at fjerne min markør, og skal nu strikke 2 ret sammen hele vejen rundt. Jeg fjerner lige den her pind, så den ikke er i vejen. Og så går jeg i gang med at strikke 2 ret sammen. Og det gør jeg ved at tage ind i 2 masker ad gangen. Og har nu reduceret de 2 masker til 1 maske. De kan godt være lidt svære at få fat på, så jeg fører dem altid sådan ud på pinden, hvor den er lidt tyndere, så de er nemmere at få fat på, når man skal ind igennem begge 2. Nu har jeg strikket halvdelen af mine masker. Det kan jeg se ved, at jeg skal have 28 masker, når jeg strikker 2 ret sammen. Og jeg har 14 her nu. Så jeg trækker i min 80 cm pind, den jeg er i gang med at flytte maskerne hen på. Trækker maskerne ud på min wire, så jeg kan strikke videre med min pind her. Og så tager jeg lige resten af mine masker og strikker 2 ret sammen, fortsat. Og når man skal strikke rib, så skal man have et lige antal masker. Og det vil sige, at jeg strikker størrelse small, og hvis jeg strikker alle sammen, 2 ret sammen, så får jeg et ulige antal masker. Så jeg strikker de 2 sidste masker almindelig ret, så jeg ender på de 28 masker, jeg skal i min størrelse. De sidste masker kan godt drille lidt, fordi de er lidt stramme. Men jeg er henne ved mine sidste 2 masker nu, som jeg i min størrelse bare skal strikke almindelig ret. Og nu har jeg 28 masker fordelt på 2 steder her, men jeg strikker stadigvæk rundt. Så for at kunne fortsætte rundt, der vender jeg mit arbejde om, så den pind med garnet, den sidder bagerst. Og jeg har de forreste masker her på min wire. Jeg trækker de forreste masker tilbage på pinden. Og jeg har min omgangsstart her. Den kan jeg ikke rigtig sætte en markør på, fordi så rører den af. Så jeg sætter bare lige en i siden her på mit strikketøj, så jeg ved, det er den her side. Jeg har min omgangsstart. Så tager jeg den bagerste pind. Trækker ud, så de bagerste masker nu sidder på min wire. Og så går jeg i gang med at strikke rib. Og det gør jeg bare pinden ud. Og når jeg er nået hen til enden, så husker jeg lige, hvad jeg sluttede på. Jeg sluttede på en vrang. Trækker maskerne lidt ind på pinden. Vender mit arbejde igen.
Og så har jeg den sidste halvdel masker siddende på en wire her. Den trækker jeg frem på den forreste pind, hvis de har lyst. Den kan godt være lidt stram her i overgangen, fordi man har hævet maskerne ud her i siden. Sådan der. Jeg har hele tiden garnet liggende ovenpå her, sådan så at den her maske ikke får snoet sig, eller jeg får lavet et omslag rundt om pinden. Så jeg kigger også lige på den og ser, at den sidder som den skal, at jeg ikke har snoet det. Jeg tager den bagerste pind, trækker frem, så de bagerste masker nu er på min wire, og så strikker jeg videre på denne her side. Det kan godt se vildt svært ud i starten det her, men man får altså hurtigt fat i det, og det er bare noget, man bliver nødt til at lære, fordi alt småt strikkes på enten Magic Loop eller på strømpepinden. Så er jeg hen ved enden her, strikker min sidste maske, fører maskerne lidt ind på pinden igen, vender mit arbejde og har styr på min snor, ligger ovenpå her. Og nu har jeg så strikket en omgang med rib. Så jeg fortsætter bare, sætter maskerne tilbage på den forreste pind her, trækker den bagerste pind ud, så de bagerste masker sidder på min wire, og fortsætter med at strikke 4 cm rib.